ideal. Jeg dvæler ikke ved den tid, der åbner i usle rammer. Åh nej, når de beder mig om et svar, siger jeg, så jeg stammer. Nu går jeg aldrig kassater, jeg har fået en inator og en overkompliceret plan. Jeg får en hel bunke checks fra min gavmilde eks, som finansierer min komiske plan. Og selvom livet var strengt, blev det bare fortrængt, og jeg kan mærke, at min drøm bliver helt over. Nu vil det lykkes for mig, det står skrevet, at jeg skal blive den største af de onde ledere. Yeah! Er vi færdige? For jeg skal altså hen og hente min dreng på skolen. Et sekund, vent til lyset går ud.